Med lidt kortere siden, lidt kortere top. Der er sådan noget. Der er for tiden ekstra travlt hos herr Barber i Grøngade i Vejle. Jeg tror, jeg har en afbudskøb på 39. Sidst jeg havde det, det var til jul. 24-årige Jesper Olsen vandt for nylig DM for herrefrisører, efter han sidste år blev nummer 3 i konkurrencen. Skal jeg være ærlig, så synes jeg faktisk, at min klipning sidste år, den sad skarpere end den i år. Og det, som jeg snakkede med min kæreste om, så var det nok fordi, at i år det var lidt hektisk, det var lidt pres i min tid og alt sådan noget. Og så lavede jeg egentlig lige det, der egentlig lige faldt mig ind af det, jeg lige følte for. Det er nok det, det kræver, det er, jamen, stædighed, passion og så bare det tal, som det kommer. I dag giver han Hector Rasmussen en klassisk frisyr, men snart gælder det VM i Paris, hvor der er frie tøjler. Du har ikke, ligesom når du går til DM i Skills som frisørelev, så har du visse ting, du skal lave. Ultra Challenge, det er, hvor du får lov til at lave lige det, du har lyst til. Du har fået lov til virkelig at komme ud med din kreativitet, og det synes jeg, det er en super, super fed måde at gøre det på. Det er sådan lidt, ja, okay. Super. Ja. Jesper Olsen er der ikke uden naver, når han skal dyste mod 15 andre på en scene for en publikum og dommere. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg tror, det bliver vildt sjovt. Og hvad jeg kan høre på ham, der var den sidste år, der var dernede, han sagde også, det er en oplevelse, du sent vil glemme. Men jo tættere på, jeg kommer, så kan jeg godt mærke, at jeg bliver sådan lidt mere... Jeg er lidt mere nervøs og lidt mere elektrisk over det, ikke? Og jeg tager det, som det kommer, men det er virkelig angstprovokerende. Nogen præsenterer igen. 18. marts afgøres det, om Jesper Olsen bliver verdensmester i herreklip. Det var slet. Hej du.